Jeg overvejede at blive konfirmeret i en kirke, men det var sådan, jeg troede ikke på alt det, de sagde. Vi bliver undervist i forskellige emner om livssyn og etik og alkohol og rusmidler og seksualitet. Rigtig heteromand, hun er en rigtig bøsse her. Lange øjenvipper og ultraplukket øjenbryn. Jeg synes, det har været helt vildt hyggeligt, fordi vi mødte en masse nye mennesker og fået nye venner og veninder. Og det er rigtig sjovt at snakke med nogle andre, som tænker lidt ligesom en selv. Hvis nu man er lidt usikker på sig selv, og der er så en person, man ser ret meget op til, så kan det godt være, at man prøver at være ligesom den person. Jeg ved ikke, hvornår man bliver rigtig klog på det med identiteten. Jeg synes hele tiden, det er noget, man kan arbejde lidt med. Så det er vigtigt at forstå, at de her stereotyper, som vi kalder det, klichéer, vi har om den bruger vi simpelthen til at navigere i og forstå, hvem er jeg selv. Det er den sædvanlige med A, B, C, altså en, der trækker og læser, og så kører den rundt. Tænk meget over, hvordan man behandler andre mennesker, hvordan andre mennesker opfatter en. Så jeg har taget stilling til nogle ting, som jeg faktisk er glad for, at jeg har fundet ud af. Jeg synes, det har været rigtig fedt at være her på de her weekender, og man lærer folk at kende på en helt anden måde, end man er vant til, når man ligesom også diskuterer den her slags ting, og snakker om den her slags ting. Og det er en meget anden måde at være sammen på, og ja, jeg synes, det har været en rigtig, rigtig god oplevelse. At man er, hvad man tænker, man er også, hvordan man handler, og man er også, hvordan man føler. Og så har jeg også lært rigtig meget i de her 2 weekender. Fandt jeg så ud af, at der var nogle værdier, som jeg selv havde, og det var noget, jeg var interesseret i. Altså, jeg synes, nonfirmeret, det var en hurtig vej til at blive, bare for at få en fest og lidt penge. Det eneste stof her, som er tilladt, det er jo alkohol. Det er et lovligt stof. Det er det eneste lovlige rusmiddel i den her gruppe, som vi kender. 15-16 år var sådan minimum alderen, men det har så heller ikke holdt overhovedet. Men jeg synes, det er en god idé at have sådan nogle aftaler, hvis de kan blive overholdt. Jeg synes også, at det er en vigtig ting, og man skal ikke blive snydt for en fest eller noget specielt, der sker for en, bare på grund af, at man ikke har valgt at være kristen. Og det er det, jeg godt kan lide ved en ceremoni, at man har noget, man kan tage med videre, så man ikke er på bar bund til at starte med.